Yes, jeg har med appelformerne ethos, logos, pathos. Og det er nogle appelformer, man bruger til at sådan bestemme standpunktet for ens tale, og for dem, der lytter til det. Og der er nogen, der vil kalde det manipulation. Der er en sprogforsker, som hedder Erik Hansen, som siger, at den her alle de her appelformer, de er blevet brugt siden stenalderen. Det jeg sagde der, det var, at jeg prøver at manipulere og jeg prøver at bruge ethos på jer. Fordi at det gør sådan, at man skaber sådan en troværdig altså det virker som en troværdig kilde at indbringe, fordi at det var en sprogforsker, der er sprogforsker på et universitet og sådan noget der, så man får en tillid til de ord, jeg siger, og man tror på de ord, jeg siger. Derved synes man sådan lidt, at de ord, jeg siger, det er lov, og man stoler på mig som budbringer, eller hvad skal man sige. Og det gør ligesom, at jeg får en troværdig person, at man tror på det ord, jeg siger, og det gør vel lidt at være overbevist om, at jeg har den rigtige mening. Så er der logos, som er logikken, man snakker med. Hvis I for eksempel hvis I er underviser eller et eller andet, så er det logos, der normalvis bliver brugt, fordi at det skal være en objektiv måde, I får jeres information på, eksempelvis fakta og sådan noget. Så hvis I går ind til et oplæg om 2. verdenskrig og sådan noget, så vil det primært være logos, at I vil blive snakket til med, fordi at det snakker til fornuften og logikken og sådan noget. Lige et eksempel på folk, der er gode til at bruge deres ethos, altså deres troværdige person. Det vil være en mand som Nelson Mandela, som er en folkehelt i mange menneskers øjne. Og ham vil man lettere at tro på, end man vil tro på sådan en fætter som Donald Trump for eksempel. Det viser mig lidt forskellen på, hvor troværdig ens person er, og hvor meget man tror på de ord, der kommer ud af munden på den. Pathos, det er, hvor man snakker til følelserne. Det kan man sige for eksempel var i en situation, hvor man var til begravelse, hvor man holder en tale, hvor man gerne vil have folk til at... Man vil gerne fremkalde nogle følelser af folk og få dem til at få afkald på deres følelser, som man nu har til begravelse, fordi man er alle sammen er så ked af det. Det kunne fx være, hvis jeg stiller op til en taler og sagde, hej, jeg vil holde en tale om Birte, som er død. Jeg ved, at vi alle sammen kommer til at savne hende. Hun er en rigtig dejlig person, og vi vil altid huske hendes varme smil. Her der prøver jeg ligesom at komme ind til at påvirke jeres følelser, og det er primært den måde, pathos bliver brugt på. Det her, det var de 3 appelformer. Ethos, logos, pathos. Nogen vil kalde det manipulation, og jeg vil kalde det vejen til en god tale.